Storm, hvad har du tegnet? En firkant. Hvor er firkanten henne? Der. Og den? Okay. En firkant. Ja, og kan du tegne, hvad har du tegnet, her på tegningen? En stor firkant. En stor firkant. Stor sved. Og hvad tegner du der? En stor båd. En stor båd. Jeg går lige ind på bordet. Nej, jeg sidder under bordet. Jeg siger, se mosser. Se. Se. Jeg sidder under bordet. Jamen. Sig jamen. Jamen. Jeg sover, jeg bliver jamen. Nej. Vent lidt.